den splinter nye Strong With You parfum. Brand Heroes har sendt mig den her pakke fra Armani, så lad os åbne den og se, hvad der gemmer sig i den. Tada! Ja, det er selvfølgelig den nye Strong With You parfum. Den kom ud for et par måneder siden, men jeg har faktisk ikke prøvet den, så det her det er min first reaction. Jeg har duftet mange gange til Strong With You Intensely og Strong With You Absolutely, så jeg er lidt familiær med Strong With You DNA'et. Lad os se, om den her afviger fra DNA'et eller holder lidt til the basics. Atomizer check. Mørk, spicy, en lille smule sød. Jeg ved ikke, om jeg får noget læder også. Så den er rigtig mørk, spicy i åbningen. Jeg synes faktisk, at åbningen den er meget fin. I kan lige se de officielle noter her. I åbningen der er det pink pepper og mandarin. I hjertet er det lavendel og sage. Og i basen der er det kastanje og vanilje. Og jeg synes sgu egentlig, det spiller meget godt. Hvornår vil man gå med den her parfume? Det er nok en vinterparfume. Nu har jeg kun duftet til åbningen, men den er meget sød. Varm, spicy. Man kan selvfølgelig gå med hvilket som helst parfume, man har lyst til hele året. Hvis jeg skulle give den her en rating ud af 10, så vil jeg nok give den en 7,5 ud af 10. Den er meget lækker, men jeg skal lige se, hvordan den udvikler sig i drydown. Og i forhold til, om jeg bedre kan lide den end Strong With You Intensely eller Strong With You Absolutely, så er det også svært at sige nu. Men jeg kan helt sikkert sige, at den tager sin egen drejning, og jeg synes egentlig, det er fint, de har lavet den her parfume. Med nogle parfumer, der bliver udgivet, så tænker man, okay, er der virkelig brug for det her? Men jeg synes sgu, den passer godt ind i linjen. Og til sidst vil jeg selvfølgelig sige tak til Celine fra Brand Heroes for at sende mig den her parfume.